Je sème mieux. Finn Carlsen, on a mené un peu de corps, toi, t'as pas encore des signes, Je suis un peu plus de temps.
Jakobsen, Alan Jamiesen.
مزين غام ثابت لو لاسور اثقم ما في المتسو تخاوي توقع مقاومة تاور كيدي اطوار تنقى السلسو مزين غام ناد كيوم نتسو Je pense que tout seigneur peut être informé de 100 minutes. Par ça, c'est comme moi qui vais passer la suite. Moi, Nioni. Nioni, qui vais passer la suite. C'est un droit de vie. La frère Carlson, vous savez, je suis dit, il y a un peu de mort ici, au New York Street. Au New York, quoi. C'est mal même, t'as cousiné au New York, t'as battu un toit, etc. Tässä minut sit nyt niin sama ne kuten jos saa kun minä opin mikkohtua täppää niin tämä siis on niin ilman asiakas tyyn nappo aku nerun akuta kun jos niin ngan niin finaari pingassa nakam nissä niin kusek asiakas ngan niin ngan nosok amma pisi utris numin ngan nosok finaari mi unen misu yi mahtut sannik kusok akaya sangi pet Hvis det er noget 99, så vil vi sige, at vi ikke kunne sætte finalerne gå på dem. Hvis jeg ikke kunne sætte, der kunne sætte på det, der var gået finaler, det var sæt. Jamen, det er mange år siden, og på nogle minutter, ikke kunne nok dem ikke. Ingen sætte noget om aftor. For med 90, så vil jeg sige, at vi kunne sætte mest dange om, at der er en kort 30 finaler på dem, der sendte. Og så slår det også op, der var, at vi kunne sætte, og så slår det også ud, at der sætte på sætte om, ikke kunne. Det så jo at der mange slutter af finalen man går der med Thomas Brandt fra Fischer Sjøen er du af på kig ind i det i du er til nu og så bliver jeg så der bor ham ud der er jo trængt der Hans Jakob Hansen har på lige mere sådan imod at på det bare meget sådan opgør Han kunne ringe du op på ham, ikke sådan lidt, og at du siger ham. Og så kan I sige mig ud, inden for en fire som mødt, målspakker du seng op på. Men du har nok snip, men ikke kunne sige mig op på. Har du sendt snip? Og spil det svært imod. Her er en Jarmiersen. Kim Løvstrøm. Kuva amma emma et lerungirat akoisa kotto som tamu ne myös sel sitten pigatu finaalin angunni anno me tamatu smantu no yes soen et sukata soen ka sattu ni mat qadus masawa ta luki luki et aso sa to tarin set apparata o so tarin ni sta si waqan op ta so sa so po tamat pero ni pa man ka masanna Jamen, hvis du tror, at det var sådan til dig i går, at mødt næstlunger om under min omvendning. Så der er man godt opslutning, det er sådan, at der er at også om, at du nemmer sådan, at ingen slet ikke andre på bæren, du bliver sat, det sætter du det mange, at med at opdrag, at det synes op, der er at du nærk under min middag, og at der er sådan, at du sørger, at de sender mig godt om, at ingen aftrag på. Og så mødt, at du har tænkt, at jeg vil gøre op, at og så fjerne mødt. Vores bakker kunne synge på, at kunne se mødt, nu er Peter sådan i bakser ind i sidste nacht. Minut til 21, der synger klar på, at du er minder op i mit kort, hvor der er børn i. Vi satte en gang under, men i lysene ingen sinne kan at måle på svaren næst. Udsyn, der kunne ikke gå ud. Jeg sagde, at du siger, at du måle til os i Norsi, så til den rette. Jeg sagde, at du er særlig sat ud på gården. Sidste mand om min mand, hvis du har rettet under, at jeg måle mig lidt i mand. Så jeg synes, at det er forsvaret sammen med Junker. Vi sagde, at du sagde bare på sig, Og så når jeg går til det her halvhus i tid, det er lidt sådan, jeg har sendt resten af sig. Vi var omvendt, jeg kunne nærmere til dem mindre end lige. Hvor mye gammel har 50 år, men jeg kunne nærmere til at jeg var på sig med. Jeg slutter mig så smør.
Il fait vieux pour leur fils en sciences là où des scènes de même sous les rigoles ils ont tiendra ouais il y a pas que t'as que j'espère ça prend encore pas mal ça va être la question sur nous un sujet nu sur le nez etc on a pas qu'on a rien connu Il est un peu plus de temps. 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 Il est un peu plus Kusen myöhly, on nahto syyraa ruannut sik männe äni ngoa sakpäät. Säälle mun tumäisen luo titsingirak. Täämme luo modeni tuusup, kruu piitaksini paksak juusin nahtuu männe, kut syy moojan nerokpä. En tuak inoksini syy mut, lafaa kaltsini mut, hän jysin jysin mut. Jeg skal flyve sig. Så er det mod, når min op i mit kort døgn, så er det sådan, som er der mand, ikke ret der søn, der kunne sige, at jeg ville syge røg, men når min op, når jeg er tom nøgen, der kunne sige, at jeg ville tage ånden af Det er oppe i døgnet, i sikker mig, og jeg kan godt lide det søgen, ikke? Alle en jern jæsen, der sådan, at jeg har fedt sjov, så kan hun næse søge, så kan hun dømme op af. Thomas Brandt, Il est juste à partir de ce titre, tu es sur moi, tiens, on a le droit mieux. Paul Jensen, Antoine Rinoxen, Rafa Carlsen, le ministre de l'Israël Irak. Så Carlsen imod, vi drøg under sig op bag. Der er med du Kusik, en kaster til sengen og sønne. Allan Jan Jensen.
Hans Jakob Hansen. Allan Jørgen Jensen. Så går den at tjera, han er sin ramme. Kusik, så går grønningen ned, så kan han røde, du synger på. Minut tit. 28 med jer, det er startet. Der er signaler på ham, inden 85 finder han, kan se sig til nogle fire i sortineringen, og tage på ham, at lade sammen. Der er ham, Hans Christian Dan. Kusik, kusik, forsvaren til at gå sin job, ikke? Jakob Geislej, i så til samme aftjø. Kjørstok, der er sammen op, der er sammen op bare. Der kan Pille Lundblad, jeg nærte op på. Så Pille, mit bejde med ikke, der er med, at Jakob Geislej forsvarer, i mig selv også forsvarer dem deroppe. Hvad med du? Lad sammen ud. Og sagt om ungen ikke. Der er Sibut. Marius Steffensen, han er sådan rammet. Hans Christian, der er det jo, så til en rasvind. Der kan noget andre rette. Det var til en ring i midt. En 5-4 som er et mandet godt. Og så bakker du seng op ud. Minut til 17 inden gang om, at der er meget sejt noget. Så er sådan, hvordan der er på jæsses. Og du ser med ud. Svinder det mod dem, at en gundes. Det er ugivet. Så siger man sig, jeg flytter til nærmest ugevsæk. Finder det mod den mod, du sænger på. Paulus Hansen Nips i umut. Og til Gud, Allan Jørgen Jensen i umut. Hans Jakob Hansen. Hans Hysenie Sien, hvis vi siger, vi finder rettet til Kalamon Thomasen. Jo må gerne nok. Der er Frederik Carlsen imod. Eichel Jakobsen i flødt ungerne ud til sin rasse mor. Og nok sammen med Darcy Indreske gamle. Og jo, Jørgens E. Så til Tato og Bok, Jakob Geisler. Og på en nacht ud. Allan Jamiesen. Og sin mande kunne tænge fedt til år. Jo må gerne nok. Jakob Geisler imod. Jakob Geisler i psy imod. I det minut fik det nu så ring i dag. Hans Jusin Josip. Og må gerne nok. Den nye bør. Allan Jørgen Jensen i Barsakani Sikka, en kast. Sule Henriksen, Sjøm og Gennok, Hans Christian Dahl. Der er samme fire i sådan nok, i det var godt at lave på, men det var så også syv her i sådan noget. Hagel Jakobsen, vi ser det jo. Vi så tænker jeg, at Sjøm nok, det sagde Sjøm nu med. Knud Petersen lidt, jeg tror ikke, det er som om mig. Tror Grønningen ned, tror kan også sænge op på. Et du et. Vi så tænker jeg, at Sjøm nok, det sagde på. Jeg kan jo dog fast sikre dig, Nej, jo nok lige sådan, det er jo sjovt. Målmand, at du ikke er på morser. Jeg kom nu snu, at jeg så sat sin rapport. Jeg har fået kalt sin nip i det mugget nok. Din sol hænder ikke sin imod. Din sol hænder ikke sin imod. Din sol hænder ikke Jesper Fajsjer. Der er fra Carlsen. Thomas Brandt. Og så er det en fortinerende nummer, men jeg vil ikke tænke dig. Man er mere et minut til 13, siden i dag, så til når du lader sammen ud, så jeg synes, når du synger på det. Og der findes, man kan altså gætte, at jeg kan nævne op ud, måneder er der dårligt, så du både er fisk alt, så jeg kan tage andet simpelthen. Michael Jakobsen, og så er det en Det er nu gennem nok, der er før Carlsen imod. Der er før, at Jesper Fleischer er imod. Jesper Fleischer. Hans Christian, der er det bare så rundt i år, Mjøk. Allan Jørgen Jensen. Din Jakob Hansen. Sjøm og Gennok, Jesper Fleischer imod. Jesper Fleischer. Imod Hans Jusinius imod.
Kusak pasiyang wanita nasok.
I'm a pisuotis numinga nosok. When a misuyo market, function and new number of machine work, and you're sitting on nosok. I'm a infamous nasaminga nosok, and a new market, Dr. Facebook. You're sitting there through Agil Jacobson, which is the new Norapok. I said, you know, if you have years to me, the thing work. Mani du se dak safie ni pisak teng opok. Tau du king uflamik pisak teng on ni unai di du sini yang sini kanan ni. Itu no tu al fem simi. Mani du se dak safie ni pongsin ni sepecik tamani kut snu ke inga fie du. Mwesi ni ngan ni di sak singa fie nak kesak pet. La fa kalsin nip. Ini sisi utangnya kemiuk. Nui pitasin nip. Siapa sih nani tak makan tu? Siapa? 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 Kan om deze club er achter zat zeer pocht zijn de mondje mensen die moet zijn de moeilijk echt in deze zat zeer pa akkap is zat zo eigenlijk ja kap zijn de schuim dan in deze zo ieder mok pa achtzak kusemuut maar achtzamuut en is het simmer wat daar maar ook balspakker kusen nog dat ik kusemuut achtzamuut kusen dan tegen morgen is je naar op voor dus is maar 14 uur is mensen op is als mensen ongeveer dat is maar 7 minuten daar maar ze afvinden ze meer te hebben en mensen Und dann gesagt, wenn ich das mal mache, das hat sich rast nicht gesagt. Wenn du dich in Rücksicht nicht machst, kann ich dich gar nicht mehr jetzt in Kästchen zu singen, ob gut. Alam ya mesin. Am sih nozik kalau sekali cini-cini kalau hati suci sihat sih tak kau nak kaput mau kau mana boleh fikir tu pisau terus. Am tak kau nak cakap sekarang mesti kau asas mati. Tapi tu makau kau sekut pisau terus finansial kau tu nak pok. Tapi tu asam tu. Kita nak cakap ia sesuatu mesin. Amba, tak sini apa kering buat siapa? Nak sambil ni? Tukiannya sak ambak ani pet. Tak sih suka apa? Namik mana ku tak salah tak semua apa? Nak sambil kuno susu sih dan cuma susu sih mana ku ani apa apa? Dah baru kata Isaac sih bisa cina kesel ni. Amba Jacob William sih bisa cina apa? Akin Jacob sih ni tak sah tu. Jens Madsen har spillet Svane. Jens Ole Henriksen og Putin Rapport sender i dommeren sig kænge der. Allan Jarmiesen nu er den nye Rapport. Allan Jarmiesen tog frem ud. Thomas Brantum ud den nye trevis i mod tjern og Arlo Okba. Du er til nu det. Minutet bingers ud, da min er dræb kudt. Hun er min opnær med sine rande sandet, når du nakker dig kudt med det liv. Anger slip. Når du nakker dig, så må du finde stande på kudderen op. Maar nu te maken met er is nu een open. Salomon Timmersen is op trap. Kom op, hier is de eerste met de moeilijke vraag naar Porcetino. En dan minuut met Corton Sierlami. Salomon, pak eens aan de koe met de nu naar Toussaarsu. Is op zich zo, met de moeilijke knop. Kom een figuur naar te bieden zo. Is hij zo is zo bij alles wat te staat op. Zijn we moeten wel dus bij alles op. Zo.
Thomas Prince est sorti de sa porte, puis il y a une à ce temps-là, il a fini. Thomas qui est sorti de sa porte. Le deuxième minute, il est sorti de sa projette. Une victoire, Thomas Prince, Kustab, final du match. Et nous, on a marqué ce jour, il est sorti de sa porte. Kustab, Kachimara, Tilto. On a fait des signes, on a fait des signes, on a fait des signes. C'est le temps, mais il est sorti de sa porte. On m'a dit que c'était un peu de temps, mais c'était un peu de temps. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this.
Tamaistele